Patrick. Jeg er køkkenchef her hos Madværk. Kommer fra lidt højere restaurantlag, fine dining-niveauet, og har været selvstændig en del år. Først og fremmest er det her jo det, vi kalder et 80-20-koncept, som vi kører vores frokostordning på. Det betyder, at vi bruger 20% animalske fødevarer, som enten er for økologi eller friland, og så suppleret op med de her 80% plantebaserede råvarer, som kan være bønner, linser, grøntsager. Alt i sæson, kan man sige. For det første så er det jo et meget sådan coronavenligt koncept, kan man sige, med portionsanrettet. Så folk får ligesom deres egne lille spise-restaurantoplevelse frem for en buffet, og det er jo noget, de har taget rigtig godt imod. Man kan sige, det er jo en lille omvæltning at gå fra en kæmpe stor buffet med en masse forskellige retter på, hvor her der skal vi ligesom prøve at ramme bredt på en smal menu på en måde. Så det har selvfølgelig været lidt udfordringer med det, men jeg synes også samtidig, at vores gæster har været rigtig gode til at komme tilbage med noget feedback. Så vi har fra starten af rykket os rigtig meget til, hvor vi er nu i menusammensætningen. Vi har ligesom fundet ind på et spor, hvor folk rigtig godt kan lide det, vi laver. Man kan virkelig få noget udfordring, fordi der kommer så mange forskellige råvarer igennem, fordi det skal være meget varieret. Og det er jo bare, når man kan man sige, bruger råvarer der i sæson, så handler det om at virkelig bruge de teknikker, man har taget med fra de højere steder. Og så tage det ud ligesom i større mængder. Nu er det ikke, fordi jeg har været i sindssygt mange kantiner, men de, jeg har været i, har måske haft sådan lidt tendens til, at man snakker meget bæredygtighed og alle de ting, man gerne vil gøre, men der er måske ikke så meget handling bag det. Her hos Madværk, der har vi en stor masterplan herinde for vores bæredygtige omstilling. Der er jo selvfølgelig nogle punkter, som er ret essentielle for os lige nu og her, og det er blandt andet at øge vores økologiprocent. Der prøver vi jo hele tiden at finde nye leverandører, som ligger lidt tættere på os, end bare at bestille fra en stor grossist. Så vil vi gerne ud og handle med de her lidt mindre økologiske landbrug og hvad der ellers er derude. Og det er jo et af de steder, hvor man virkelig kan gøre en forskel. Men selvfølgelig også på mængden af madaffald, men også genanvendelse. Ikke? Det er jo de, kan man sige, hovedgrupper, vi kigger meget ind i. Og hele tiden prøve at optimere. Det er jo helhed, ikke? Det er jo både i, kan man sige, det madmæssige, men også driftsmæssige. Vi kigger på bæredygtighed, også hvordan vi behandler folk, og der er en god stemning i køkkenet. Der går selvfølgelig konkurrence i det, det er klart. Og man prøver hele tiden at finde på nye muligheder for at opcycle en masse rester, som vi kan bruge på en eller anden måde. Det er jo sådan en, kan man sige, intern konkurrence mellem kokken, ikke? Og finde på gode idéer til, hvordan vi kan bruge det. Hvis vi for eksempel har æbletern på i vores salat, jamen, så kan du bruge æbleskroget og skrællerne ligesom til at lave en æbleeddike på, som du så kan igen genanvende i en vinaigrette for eksempel til en salat. Vi har også skiftet vores indgangsklude ud til hæklet klude fra DFD, og det er bare rigtig godt i harmoni med det, som vi går og laver til hverdag. Det er et langtidsholdbart projekt, det her. Det er sådan her, vi ser kan man sige, fremtidens frokostordning være. Igen så er det vores motto, er ligesom, at det handler ikke om mere mad, men ligesom bedre mad, vi skal have i folk. Ikke? Og det føler vi, at det er det her koncept her, som vi kan stå på mål for og være med til at gøre en forskel.